offentlig politik og økonomi, det er en ny og unik uddannelse, som er skabt i samarbejde mellem økonomi og statskundskab, hvor vi prøver at dække de flader, der er fælles imellem fagene og skabe noget nyt og stærkt ud af det. Uddannelsen er oprettet for at imødekomme en efterspørgsel, som vi har oplevet på arbejdsmarkedet, dels i den offentlige sektor, hvor der er et stigende behov for rådgivning og analyser, som er stærke både på det politiske og økonomiske felt. Og det er faktisk også en efterspørgsel, som man kan finde i det private erhvervsliv. Derfor så er det vores vurdering, at det simpelthen er kombinationen af de to der vil stille vores studenter rigtig godt på arbejdsmarkedet bagefter i alle de forskellige problemstillinger, som de vil komme ud i. Ja, en af de ting, som man i hvert fald øh, må forvente sig at kunne komme til at arbejde med, det er jo politisk rådgivning. Øh, og en del af det, politikere foretager sig, en væsentlig del, er jo at administrere og ændre, justere og reformere på velfærdssystemet. Øh, og det er jo noget, som borgerne går meget op i. Øh, det er dermed noget, som der kan være mange stemmer i. Øh, og derfor... Øh, kan man sige, at det jo som politisk og økonomisk rådgiver vil være vigtigt for øh, de, der kommer ud fra, fra uddannelsen i den anden ende, at kunne øh, gå ind i både den økonomiske side af, hvordan skal forskellige velfærdsprogrammer skrues sammen, men også den politiske side, hvordan vil det blive taget imod af vælgerne, eventuelt også af andre politikere, for at kunne rådgive politikerne om, jamen... Øh, skal man gennemføre en given reform på det ene tidspunkt eller det andet? Hvordan vil det fungere i forhold til vælgerne? Et af de rigtig hotte spørgsmål for øjeblikket i vores samfund, det er, at vi skal have et nyt dagpengssystem, der er meget mere fremtidsorienteret. Hvis økonomer alene skulle sammensætte sådan et dagpengesystem, så kunne vi sikkert meget let lige finde det optimale dagpengesystem. Det kræver man en rigtig god økonom, men det er bare slet ikke det, det handler om alene. Der er enormt mange øh, politiske interesser på spil. Det er fagforeninger, det er arbejdsgiver, det er A-kasser, som man også skal have med ind i processen, og som er rigtig vigtig, hvis man skal ende med at løse den opgave og få lavet et øh, nyt dagpengesystem. Og alle sådan nogle kompetencer er, er meget, meget vigtige øh, for dem, der skal arbejde med hele den her problemstil. Så derfor så er det at både kunne økonomi på et meget, meget grundigt og dybt niveau, men samtidig forstå de politiske processer og kan tage det med ind, når man arbejder med det, det er meget, meget vigtigt. Man skal vælge uddannelsen, hvis man er interesseret i samfundsforhold og økonomi og politik, samspillet imellem dem, og har lyst til en karriere, hvor man kan være med til at gøre en forskel for den videre udvikling af det danske samfund og også internationale relationer. Hvis du er en rigtig ambitiøs person, som gerne vil kunne matche de bedste økonomer og de bedste statskundskaber på arbejdsmarkedet, og hvis du også er villig til at give den en ordentlig skala under studierne og arbejde seriøst med det, ja, så er offentlig politik og økonomi måske lige præcis uddannelsen for dig.